Hej, jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver en lidt fin knold. Og til at starte med, så laver I bare en sådan lidt høj hestehale, men heller ikke for høj her. Og til den har jeg selvfølgelig brugt en børst, for ikke at få sådan nogle her over det hele. Men, det kan rettes til med hårnål senere. Ja. Men, hvis man er til det. Så tager jeg ellers bare det her, og samler det, og så snor jeg det fast hele vejen rundt. Her ned til. Og så tager jeg den, og tager den rundt, men altså, det kan godt være lidt svært, hvis der er etager i, så det prøver vi lige om. Det kan også rettes til med hårnål. Til sidst, hvis vi havde hårnål. Ja, til sidst. Du har et spændende. Ja. Så I kan se, så sidder Hello Kitty lige derinde i, men det vil hun normalt ikke have gjort, fordi det kommer an på, hvilket stikbror. Må jeg få spænde? Det har jeg. Og så sætter jeg faktisk bare et spænde i, lige her med den sidste tot, og så sidder det faktisk bare her. Og det er selvfølgelig ikke meningen, der sidder sådan en der. Og nu er det et meget pink spænde, vi har her, men normalt så ville det jo ikke. Normalt ville vi have brugt en hårnål, højst sandsynligt i lidt eller samme hårfarve, som hendes hårfarve er. Så håber I kunne bruge det. Ses!